Mine damer og herrer, velkommen til Kunstspejlet, kunst i Christiania. I aften inviterer vi jer til at se et forrygende kunstværk. Vi håber, I vil nyde det. Mit navn er Mads Peter Brandstrup Jensen, og jeg har udstillet her på galleriet sammen med Lene Betzer og Ulrik Stenshøj, og vi har udstillet en masse portrætter og I'm very happy that you see that, because that's exactly what I feel, you know. That's what I am searching, you know. Yeah. Searching for adventure, searching for everything, like seeing what it brings me. Jeg har to hænder med maleriet, vil jeg sige. Jeg vil kalde det for de to hænder. Og den ene, det er 100% abstrakt, vil jeg sige. Og den anden er 100% figurativt, hvor det er ansigter, der interesserer mig. Det interesserer mig at fortælle en historie om mennesker. Jeg synes, den mest direkte måde at fortælle det på, er egentlig bare ved at afbillede det, jeg ser foran mig. Og det, jeg reflekterer min historiefortælling i. Altså det, jeg sådan, når jeg møder mennesker, det første, jeg ser, det er folks øjne. Det første, jeg lægger mærke til, det er folks øjne, og hvordan deres øjenkontakt er. Hvordan jeg refererer til det, hvordan jeg responderer på det. Og det næste, der sker, det er, at jeg går hjem og maler, og ligesom fører min søgning videre, fordi at jeg har ikke lyst til at lave alt muligt fiksfakserier udenom. Jeg har lyst til at fortælle om de her mennesker, jeg har lyst til at fortælle om min verden, og den mest direkte måde at gøre det på igennem portrætterne. Et af de tidligste malerier, jeg har med, det er akryl, og det er et meget, meget hurtigt maleri. Det er, som man kan se på strøgene, så er det en skitse nærmest, der er blevet blæst ned på en times tid, vil jeg gætte på. 45 minutter, tror jeg faktisk, der var nede på. Og det er jo ikke for sådan at tage tid på det, men jeg var overrasket over, at det gik så hurtigt. Og jeg ville lade det blive i det stadie, fordi jeg rigtig godt kan lide energien i maleriet. Jeg kan godt lide, at man kan se i maleriet, at der er foretaget en søgning, at det ikke er et... hvad skal man sige, et definitivt produkt, at det ikke er noget, der er lukket og slukket, men at det stadigvæk er en åben proces. Og det synes jeg bestemt, det her det er. Det er holdt meget vibrerende, og det er holdt meget livligt. Det er det skulpturelle, jeg går meget efter, når jeg maler. At få projiceret det her objekt ordentligt på det her på billedplanen, så man får fornemmelsen af, så man netop får illusionen af et tredimensionelt objekt, i modsætning til noget, der bare ligger flat henover ladet. Og der vil jeg sige, at det her er nok nærmere en mellemting, hvor du nærmere har fornemmelsen af et relief, altså noget, der sådan kommer fra baggrunden og dykker ud og ligger, danner lidt buler og bomber i formen, og så yder flat. Hvor der er nogle af de andre malerier, som er senere, og som jeg har brugt lidt mere tid på, hvor man har mere fornemmelsen af et objekt, der hænger frit i rummet, kan man sige. Men det her, det er en af dem, det betyder rigtig meget for mig. Fordi det er en stor del af min proces, det er en stor del af min søgning, kan man sige. Og der er meget af det senere, der sådan bygger på det her, kan man sige. Fordi det her med, at strøgen og alting, det er holdt livligt, og det er holdt vibrerende. Det er noget af det, jeg søger meget efter. Min tanke med de her to malerier, min idé med det, det var at få arbejdet mig væk fra form, altså væk fra fokus på form, fordi jeg er uddannelse og bunden af mine karakterer, så altså sådan fundamentet af det, der er jeg tegner. Jeg tegner og underviser i tegning. Så der, hvor jeg har mit største fokus helt naturligt, det er ved formen. Så det, jeg ville med de her to billeder, det var at få fokus væk fra formen og på teksturen, på strøgene og på farverne i maleriet i stedet for. Og en af de måder, jeg sådan kunne narre mig selv til det på, det var ved at simpelthen tage og vride formerne
Og som I kan se i de begge to, så er de er vredet gevaldigt meget. Altså specielt det her, der har du næsen og hele underansigtet, der sådan er trukket ud i forhold til overansigtet, der drejer væk fra. Så det vender egentlig med to forskellige vinkler. Og det samme herover, der har du også, der ligger øjenlinjen, den ligger skubbet nedad, næsen den ligger trukket ud af, og munden den ligger skubbet den her vej. Formerne de holder stadigvæk, når man ser dem på afstand, og når man kigger på dem, så er de holdt lige nøjagtigt på den knivsæk, kan man sige, hvor det stadigvæk er solidt, hvor det stadigvæk det er stadigvæk noget, vi kan referere til som et ansigt, som et portræt, men det er trukket gevaldigt meget i. I de her to malerier føler jeg, at farverne de sådan begynder lige så stille at hænge sammen. Jeg begynder at finde ind til noget, hvor det er interessant for mig at arbejde. Og den tredje ting er så, at jeg har opdaget en ny type pensler, som var en helt åbenbaring for mig at finde, som er sådan nogle vinkelskårne nogen, som gør, at jeg rent faktisk kan tegne på lærret, at jeg ikke lægger flader ud, men at jeg får lagt strøg og retninger ud i stedet for. Så det skaber helt naturligt en forbindelse til det fundament, jeg ligesom bygger mit arbejde på, altså til tegningen. Og det gør, at jeg kan arbejde mere frit med det. Det gør, at jeg kan arbejde løsere med det, arbejde mere med det som en skitse. Som at lige nøjagtigt det, jeg ønsker at gøre, det er, at jeg vil kunne arbejde med det i et halvt år, uden at det dør for mig, uden at det sådan kollapser og bliver flat og dødt, og bare jeg sidder og gentager mig selv. Og det føler jeg bestemt ikke, jeg har gjort med de her to. Og det er også, altså, selvom det stadigvæk er nogle forholdsvis hurtige arbejder, så er de blevet meget, meget solide. Herovre er, hvad hedder det, er undermalingen stadigvæk trukket igennem, så jeg har egentlig bare skitset det op. Og det ser lidt mere, jeg vil sige, en anelse mærkeligt ud, når man står tæt på det, at man sådan kan se alle det her, de her store flader af den her jordgrønne undermaling, der skinner igennem. Men når man står på afstand af det, så virker det egentlig bare som en skygge, der ligger hernede, så det er en skyggeflade, der er trukket under hovedet. Og generelt så hænger det jo meget godt i tråd med det her med, at jeg ønsker at holde det i skitseplan. Jeg ønsker ikke at færdiggøre noget som helst. Jeg ønsker at holde processen åben. Og så snart jeg føler, det dør for mig, så det er enten det, jeg gør, det er, at jeg tager og skraber det, jeg lader det, og hvis det er tørt, så melder jeg det helt over og starter forfra. Ellers så bliver det bare stillet til side, og så kan det få lov til at stå et halvt års tid, indtil jeg maler det helt over igen. Og ja, det er en sjov, den der. Det er en lille general, der er gennem der vejen i hjørnet her. Og det er sådan en lidt sjov karakter. Han en dyster, men alligevel meget humoristisk, vil jeg sige, og meget passioneret og subtil. Altså, han er sådan meget fin, synes jeg. Men samtidig med det, så er der en masse kraftige følelser i det, og grunden til, at der er så mange kraftige følelser i det, er, at det er et kvindeansigt, der er inde under en meget, meget smuk kvinde, som holder sig, laver de her kære flybriller, som I kan se fingrene her, tommeltotten herop, og hånden hernede, og armene, de stikker ud den her vej, som er malet over og lagt paryk på og overskæg, og det er min ekskæreste, der ligger indenunder. Det var efter et fantastisk opbrud, at jeg ligesom mente, at jeg skulle have det sidste ord, så jeg havde et portræt til at ligge af hende, som jeg endte ud med at blive lidt sur på at kigge på. Jeg har ikke lyst til at se på hende mere. Så det, der skete, det var, at jeg gik over det hele med en gang violet og noget okker og ja, tævede det helt igennem, så meget jeg kunne, og krattede i det, og var, ja. Og så stillede jeg det til side, så var jeg tilfreds, så havde jeg fået det sidste ord. Så det er historien bag det her billede, og det er derfor, det er sådan, det betyder også, altså, ligesom alle de andre, så altså, de betyder alle sammen en masse for mig, men det her, det er sådan, det har en lidt speciel historie, vil jeg sige. En herude, hvor jeg har fået hængt tre billeder ud også. Og det er tre meget forskellige perioder, eller hvad. Det er tre meget forskellige tidspunkter, de er taget på, de her tre malerier. Det første her
er igen akryl. Lidt i samme stil som det allerførste, vi kiggede på. Men igen tilbage til de her, hvor jeg får lagt flader ned, og jeg får lagt strøgene, de fungerer som individuelle træk. De ligger ikke som flader, som de gør på mange af de scener, hvor de sådan får lov til at hvor det får lov til at hænge lidt mere sammen. Det næste hår er et kort studie også. Det er 2-3 timer, 2 timer måske. Af en af mine gode venner, som er en meget, meget, meget speciel fyr, meget sjov fyr, som I skulle møde. Han er meget melankolsk, og han er en anelse, hvad skal man sige, destruktivt. Vi er gode venner, og jeg kan godt lide ham. Det er derfor, han har fået sin plads, og han betyder meget, vil jeg sige. Og det sidste hår er